Hej babes, jeg keder mig fucking meget, så jeg tænker, jeg vil gå en tur og optage imens, fordi I don't fucking know, jeg keder mig bare, jeg har brug for at lave et eller andet, så og så kan jeg bruge tid på at redigere bagefter, hvilket er fucking klogt. Jeg ved det. Så ja, that's what I'm gonna do. Ay. Jeg ved ikke, om nogen af jer sådan kender det, men sådan, jeg fucking hader at have sokker på. Og det er sådan, det er også en af grundene til, at jeg ikke gider at gå rundt udenfor ret ofte, fordi, man, I have to put socks on. That fucking sucks. Like, okay, jeg skal lige have sokker på. Sæt dem her. Nej. Ej, for helvede. Sokketid. Og så ved jeg ikke, hvilke sko jeg skal have på. Jeg tager bare dem her på. Wow. Okay, jeg er low-key blind, så jeg tager lige briller på, så jeg kan se noget, når jeg går rundt udenfor. Og jeg er begyndt at tage sådan mit kamera med, mit filmkamera, til at sådan tage billeder. Men jeg ved ikke, om jeg skal nu, fordi sådan, nu har jeg det her kamera med. Low-key, jeg gider ikke at slæbe det, så. Okay. That's the door, bitch. That's the fit, bitch. Let's fucking go, man. Okay, vi er udenfor. Det blæser fucking meget. Low-key, jeg kan ikke se en skid lige nu. Så gider jeg ikke engang have dem her på. Sådan. Jeg ved ikke, jeg er bare... jeg har kontaktlinser i. Jeg har fucking styrke i min... Men vi går en lille tur ned i parken, fordi det er easiest. Så det her, det er den fede park. Jeg bor lige ved... Solen skinner sådan igennem træerne. Det er lidt fedt faktisk. Det ser lidt sejt ud. Vi laver lige fit check her. Hvad er det? Dope. Okay, meget fedt, jeg har taget kasket på, for så bliver jeg ikke blændet af den der motherfucking sol der. Nice. Godt tænkt, Ali. Godt tænkt. Okay, nu skal I se noget fucking spøjst, men det er low-key fedt, ikke? De her motherfucking tutter. De er lidt fede. Low-key. De er lidt fede. Look at that shit. Lækkert! Det ligner sådan Teletubbies. Lige her, så er der sådan en sø. Der er også en mand med en hund. Nu kan jeg ikke tale. Den ser lidt grum ud, den der low-key. Du er ret cute. Okay, men ret ofte så sidder jeg bare lidt chiller med de her fucking ænder. Det er faktisk sjældent, de gider at være så tæt på mig. Normalt så løber de, når jeg går hen til dem, men du er meget sød. Hej skumle dig. Hej. Low-key. Det er fucking pretty, det her lys. What? Det er min ven der. Han kigger fra mig igen. Fuck dig, man. Pretty. Ej, jeg er fucking dårlig til at gå tur, fordi jeg hader det her område. Sådan, folk er fucking sager, sådan, jeg ved, jeg er sær, ikke? Men fucking sager mennesker, så jeg gider ikke rigtig at gå tur her, men normalt så går jeg herned. Det er meget hyggeligt. Jeg elsker vand. Jeg er også lidt Bornholmer, så det er måske derfor, men sådan... Yeah, dog. Der er vildt cute lys, low-key. Hvis jeg havde venner, som gad at hænge med mig, så ville jeg tage photoshoots of them. Det har jeg bare ikke lige nu, fordi folk går i fucking skole og sådan noget shit. Arbejde. Hvad fanden er det for noget? Oh my god. Jeg elsker også den her fucking statue-ting. Den er fucking fed. Sådan fucking sej ting. Fucking nasty jord her, dog. Det er ikke fedt. Cute.
Jeg hader folk, der går tur med deres hunde. Sådan, gå væk. Gå væk, gå væk, gå væk. Det blæser lidt meget. Okay, det er fucking sejt, det jeg har gjort med mit hår her. Jeg har sådan twistet det sammen med min fucking halsterklæde. Og så bare wrap it around my neck. Det er fucking sejt. Ja, style tip for you all. Jeg elsker sådan lyset. Sådan, look at this shit. Fucking cute. Cute park. Teletubbyland. Yeah. Jeg elsker den. Den er så cute, den der fucking statue. Også ender, guys. Jeg elsker dem der. They are my homies. Cuties. Cuties. Risser han. Ej, nu blæser det for meget. Hvad står du der for, Glor? Wow, hello. Hallo. Musi, vil du være min ven? Kom nu. Nej. Chloe. Guys, come on, seriøst. Hvorfor kan I ikke lide mig? Altså. Skåd skal i skraldespanden. Okay, jeg gider ikke at være her mere, så nu går vi videre på opdagelse. Jeg ved ikke lige hvorhen, men ej, den der er også lidt sej. Der er børn. Hvorfor fuck er der børn her? Okay, nu blæser det altså lidt meget, synes jeg faktisk. Det er ikke sådan helt fedt. Men we be walking. Jeg gider faktisk ikke derop faktisk alligevel. Vi går ned igen. Fordi der er altid folk der. Og jeg går ikke tur for at kigge på folk. Jeg går tur for at kigge på det her. Og ender. Så. Ui, ej, der var et bump. Der er fucking fight, dudes. Ej. Venner. Vær lige sød mod hinanden, altså. What the fuck? Guys. Ej. Ej, det vil jeg ikke se på, det der. Low-key, jeg gider ikke at gå mere. Jeg tror, jeg chiller lidt her. Low-key. Og så ved jeg ikke lige, hvad jeg gør. Oh my god. En pind. Der er faktisk en til her. Ui, syg. Jeg gider ikke mere. Fucking klammer det her. Sådan. Ej, det er faktisk low-key fedt, men jeg er konstant bange for, at der kommer nogen. Og det gider jeg ikke. Sådan low-key. Jeg ved ikke, hvor min cykel er low-key, men hvis jeg havde min cykel, ikke, så ville jeg sådan cykle ud i en skov, og så bare gå rundt der. Men jeg ved ikke, hvor den er. Jeg tror, jeg har sådan low-key fået den stjålet eller sådan noget, fordi jeg havde den ved stationen. Men så jeg har ikke set den i sådan fucking en måned, så ups, men yeah. Vi går bare lidt, og så går vi op her, og så går vi hjem, fordi jeg bor her indtil om 2 uger. Så bor jeg her ikke mere, så ja. Har jeg sagt til jer, at jeg hader folk, der går tur med deres hunde, så den går væk. Jeg har en hund. Jeg vil gå en tur alene. Det er også lidt cute, det her. Lamsters. Eller busky. Inside.
my god, det er varmt nu. Oh my god. Okay. Oh my god. Det er så fucking varmt, seriøst. Jeg kan ikke få den her. Sygt. Ej, jeg dør seriøst. Jeg skal lige have den her af. Men sådan lynlåsen ryger ned. Så jeg har sådan secured den med en halskæde, så jeg skal lige åbne halskæden først. Ej. Oh my god. Jeg kan bare ikke få den her shitty ass ting af, seriøst. Okay, fuck det var varmt. Det er sådan det værste. Når jeg kommer hjem, så er det bare fucking sådan, som om jeg er i en ovn. Altså straight up. Jeg føler, at jeg er sådan i overgangsalderen. Men altså, jeg er 18, så jeg ved ikke lige, hvad det er, men jeg har det bare fucking varmt. Sådan halvdelen af tiden, jeg er i live, seriøst. Så. Okay, nu chiller vi bare ude på min altan og nyder, jeg har den i de næste 2 uger. Det kunne være, at jeg skulle spille noget guitar for jer. Jeg kan lige tage min guitar, og så laver jeg en lille koncert. Okay, Sort Sol, selv skrevet, selv lavet, yeah. Sort